Så er vi over igen. Ja. Jo, det er godt nok det. Men ham Kjeld deroppe i SME, ham skal vel også op og have fat i. Og så, Ja, ham må sgu ved at være færdig nu da. Ja, man kan. Ah, de blev aldrig færdige der. Nej, de arbejder fandme hele tid deroppe, og så. Ja, det skal have en chance. Vi er nødt til at køre omkring af ham. Ja, jo, jo. Op jo. Hente dig. Vi skal jo ligesom til at være klar til det her revy her jo så. Ah, revy? Ja. Nu sagde du godt nok revy. Ja. Det er fandme, man har lang tid til. Ja. Ah, det ved jeg nu snart alt lige om et tøvsne. Nej, altså de forventer vel trods alt, at vi gør lidt ud af det. Så. Ej, der er da en 4-5 uger til endnu, så det skal vi vel nå, da. Ja, så skal vi vel også til at have startet, da. Ja, vi kan. Ah, det kan vi, man, det kan vi jo lige. Gang, så vi kan få øverstøjen. Vi kan jo lige høre en øver for, med at skaffe. Ja, det kan vi. Ja, ja. Hvad er det, så er vi sagde? Det er. Den 24. og 25. marts, så er der revy i style. Ja. Det er det, der er. Ja. Men skal vi se, at komme en tur hos rigtige mænd? I er blå lag, eller så er jeg stadig i blå lag. Så, hvad er det?